Velkommen til Frevards Verden. Som nogen af jer måske har gættet, så er det nemlig fuldstændig rigtigt. Jeg er ved at trække rabarber op af jorden her. Vi har jo en masse højbede med alle mulige forskellige slags grøntsager i. Og i dag skal vi nemlig lave rabarberbrød. Vi ses om lidt. Så er vi i fuld gang med vores rabarber her. Og vi skærer lige toppen. Og sålen er hernede, og det har jeg allerede gjort med de andre. Og så er det ellers bare at hakke derudad i nogle små stykker, som så skal koges med sukker. Så er der en halv deciliter vand nede i bunden af gryden, og der er en 85 gram sukker og en teskefuld vaniljesukker. Og så skal det simpelthen bare stå og koge, til det er mørt, og det er cirka en 10 minutter til et kvarter, når stykkerne er så små. Ja, så er vores rabarber færdigkogt, og jeg hælder den nu op i en sigte, sådan så at rabarber smasket, snasket her, kan blive i sigten. Det tager lidt tid, men nu er saften altså løbet af de her rabarber, og så skal saften hældes over i gryden igen, og så skal det lige op til kogepunktet, og så slukker vi igen, fordi så skal det jævnes med kartoffelmel, en lille smule kartoffelmel skal der i, og jeg har brugt ca. 350 gram rabarber til det her. Ja, vi er nu klar til at jævne vores saft her med kartoffelmel. Der skal ikke så meget i, men nok til, at den lige tykner en lille smule. Og så skal vores rabarbergrød op i nogle små søde glas her. Og så er det meningen, at det skal på køl i cirka et par timer, sådan så det bliver rigtig koldt. Og vi kommer lige nogle mandler på, inden at vi smækker de her to små skattebasser ind i køleskabet. Nu har vores rabarbergrød været i køleskabet et par timer, så den er dejligt kold og forfriskende. Og så skal vi have lidt garniture til. Man kan bruge enten vanilje, som jeg gør her i dag, fordi det kan børnene godt lide. Vi kan bruge fløde eller flødeskum. Det er helt op til en selv. Jeg kan heller ikke lide, at man putter noget ekstra sukker på, som man også gør. Så når vi har puttet den her på, så vil jeg sige, så er vi klar til at servere Danmarks nationaldessert, rabarbergrød, og dansk er det jo. Vi ses.